Hej, jeg hedder Maria Kar, og i dag der skal vi lave criss-cross quarterfish, eller på dansk kryds og tværs, 4 sillebind armbånd. Det er det, vi har her. Det er næsten ligesom det jeg lavede sidste gang, som hed cross-cross fish. Men det der forskel, det er, at det her det er mere aflangt og så smallere. Hvorimod det andet, vi lavede sidst, det er mere kvadratisk her. Dem, jeg har herover, dem har jeg allerede lavet, så hvis I vil lave en af dem, så se en af de første videoer, jeg har lavet. Men vi skal starte med det her, og i dag der laver jeg det i sort og rød. Jeg finder min monster tail, fordi vi kun skal bruge 4 pinde. Man kan også bruge sin rainbow loom, men fordi den er så stor, så synes jeg, det er nemmere at bruge den her. Jeg starter med at tage en på og putte dem på dem alle 4. Så jeg laver sådan en kvadrat. Så tager jeg min pind og drejer dem rundt om her. Og drejer dem rundt. Alle 4 skal drejes rundt. Sådan. Nu er lige de 2 sidste. Sådan. Jeg kan lige gøre, hvis elastikken er lidt tynd nogle steder, så kan man lige sørge for, at der er lige meget elastik hele vejen rundt. Man putter den godt ned. Sådan her starter man. Ja. Så tager jeg min næste farve, og der laver jeg simpelthen et kryds først. Derfor hedder den kryds og tværs. Så jeg laver en over den her. Så laver jeg en den anden vej. Så jeg laver et kryds her. Så har jeg stadig kun 2 på, så jeg skal lige have en mere. Jeg tager den ene tand længere ned her. Så tager jeg den sorte, min næste farve, og der går jeg bare lige over. Så der går jeg lige over her, og tager en mere. Og går lige over. Så nu har jeg 3 elastikker på hver pind, så nu begynder jeg allerede at tage de nederste af. Sådan. Husk stadig at beholde rækkefølgen, så nu er det den røde der nederst. Og så tager jeg en rød på. Fordi jeg lige har lavet lige, så skal jeg så til at krydse. Så jeg krydser igen. Og piller af. Det her armbånd, hvis man er voksen, så skal man cirka bruge 80 elastikker. Og jeg har jo så valgt, at det kun er 2 farver, det vil sige, at jeg skal bruge 40 af hver elastik. Og det er så fordi, at jeg skal tage de her 4 af. Det skal jeg så gøre 20 gange, fordi at der er 2 hver gang. Så har jeg gjort det her med at krydse, og så putter jeg den sorte på. Så når man bruger 2 farver, så den ene farve, der gør man bare lige. Mens den næste, der krydser man. Så man skifter hele tiden imellem og går lige over og med at lave et kryds. Jeg vil også sige, at det er 2 11-taller og kryds. Tag den røde igen. Når det er rød, så er det kryds. Det bliver man simpelthen bare ved, indtil armbåndet det passer rundt om ens arm. Nu laver jeg lige et par stykker. Man kan se, hvordan det kommer til at se ud. Det er et rigtig simpelt armbånd, og så bliver det en lille smule bredere end de andre armbånd, jeg har lavet. Det, der er mest vigtigt, når man laver dem her, det er, at elastikken er lige hele vejen rundt, fordi buer den rundt, så kommer man til at se det i armbåndet. Rødstur. Hvis man laver flere farver, så er det vigtigt, at man hele tiden husker
krydsede man sidst, eller lavede man bare to 11-taller? Eller et 11-tal hedder to 1-taller, hedder det selvfølgelig. Sådan. Så er det sovelstur. Jeg krydser igen. Så laver jeg lige to mere her, så tror jeg, man kan se det. Sådan, så kører jeg lige den sidste på her. Jeg kan allerede se nu, hvordan det kommer til at se ud. Når man nu har to tilbage, så skal man tage den sorte, den nederste, opover, så man får en på hver pind. Det er afslutningen nu, jeg er i gang med. Sådan. Sådan. Og så tager man simpelthen den røde igen, så tager man rød og krydser over. Holder den over på herovre, nu skal vi samle dem over på en pind. Når man så kommer herover, så bestemmer man selv, om det skal være den her eller den her, man tager på over. Sådan. Så holder man lige. Jeg kan bedst lige at tage armbåndet op, nu er det ikke så stort. Tag det ud til siden herude. Jeg skal passe på, at den ikke ryger ud over. Og så kan man simpelthen hive lidt. Så tager man sin C-lås, C-klipsen og putter på. Det er rigtig vigtigt igen. Husk at tage alle fire på. Mangler lige en her. Det kan godt være lidt svært en gang imellem. Armbåndet er længere, så er det nemmere at hive ud. Så har jeg fået dem alle fire på her. Så kan jeg bare hive dem af over C-klipsen. Sådan. Så har jeg simpelthen lavet criss cross cordfish eller kryds og tværs fire sileben armbåndet. Og hvis det du var længere, så kan jeg bøje det hen og tage det sidste. Ofte kan man lige tage her og så hive to eller fire op her. Sådan her. Så jeg har fået den ud her. Så kan du simpelthen sætte den sidste klips i her. Nu er det meget lille her. Tak fordi I kiggede med. Hvis I kunne bruge videoen til noget, så husk at like mig. Og se med næste gang. Hej.